Mit navn det er Jan Graversen. Jeg har brugt høreapparater i 12 år, er 58 år, arbejder inden for R&D, inden for grøn energi, i en stor international virksomhed. Jeg er fuldstændig afhængig af mine høreapparater, både i fritiden, men især forbindelse med mit arbejde. De nyeste høreapparater, jeg har fået her, kan jeg streame direkte fra telefonen ved telefonopkald. Det er en stor fordel i forhold til det, som jeg har haft tidligere, hvor jeg gik rundt med en streamer omkring halsen, som gav både forsinkelse og var unødigt besværlig. Den nye funktion her er helt fantastisk og uden problemer. En anden udfordring med høreapparater er naturligvis vindstrøm. Og det er helt tydeligt, at de seneste høreapparater, jeg får her, de er meget forbedret på det område. Det betyder, at jeg der så kan bevæge mig udenfor, selv når det er blæsevejr, og høre, hvad der bliver sagt, og kan nyde naturen. Det synes jeg, det er en stor forbedring i forhold til, hvad jeg har haft tidligere. De nyeste høreapparater her, de er med genomladelige batterier, og det er jo dejligt, frem for at skal skifte batterier hver anden dag og løbe tør for batterier. Du sætter dem bare i opladeren, og så er det klar næste dag. Selvom høreapparaterne fungerer rigtig godt, er der selvfølgelig situationer, hvor det stadigvæk er udfordrende at høre klart. Store møder, selskaber er en udfordring, og der har jeg Roger, som jeg kan bruge og lægge rundt i lokalet. Det fungerer rigtig godt og giver mig mulighed for at følge med i, hvad der foregår. Roger On-appen kan bl.a. styre retningen for mikrofonen, således at jeg bedre kan navigere i en mødesituation. Roger On kan retningsbestemme, hvor lyden kommer fra, og det har jeg stor fornøjelse af. I en mødesituation så kan jeg høre, om det er en person, der sidder til højre for mig, der taler, eller en, der sidder til venstre for mig og taler. Roger-systemet det hjælper mig rigtig meget i min hverdag. Store møder bruger jeg dem ofte, og det er helt sikkert, at jeg er meget mindre træt, når jeg kommer hjem, end før jeg fik det system. Det kræver ikke nær så meget anstrengelse af mig at høre, hvad der bliver sagt. Jeg får meget mere med, og behøver derfor at være lige knap så meget på for at passe mit arbejde.